dette afsnit af Oplev Salg udforsker vi fundamentet salgspsykologi. Vi har besøg af Jens Løgstrup Poulsen, salgscoach samt ejer og cheftræner i salg hos Navitas, og sammen med Joachim Stenfoss, founder i Radiant, udforsker vi fundamentet salgspsykologi. Jens, hvad er nøglen til at blive en god sælger? Det er jo sådan en menneskedisciplin, så det er jo et super svært spørgsmål at tage kort, men for mig er der sådan to, og det kan godt være lidt skizofren hovedting, som er vigtige, og som jeg synes, de bedste altid har. Det ene, det er, at de er nysgerrige. Ja. Altså, de vil gerne opleve forskellige ting, lære forskellige ting osv. Det er jo fordelen med at være i salg, det er, at man kommer til at tale med mange, opleve meget og samle en masse viden op. Så det at være nysgerrig, og så også på den banehalvdel at være hjælpsom. Ja. Altså, man skal gerne tænde på, at de kunder, man har, får noget hjælp med det, man laver. Ja. Det er ikke så svært at sælge noget en gang, det er svært at sælge noget 2, 3, 4 gange, og det er jo altid med baggrund i, at de har føler, de blev hjulpet første gang. Så det vil være for mig sådan den menneskelige side, der er vigtig, og så er der den lidt mere, hvad kan man kalde det, mekaniske eller overvejende side, hvor man skal kunne klare de her afslag og afvisninger. Ja. Man skal have en eller anden form for drive i at lære noget af de ting, der ikke lykkes, og komme op på hesten og køre igen. Ja. Og derfor så tror jeg, at der er mange, som enten har det ene, de har måske noget drive, men kommer til at virke for speedy, Yes. fordi de ikke har det menneskelige, og så er der dem, der har den menneskelige lyst til at lære, lyst til at hjælpe, men de falder så i, når de bliver udfordret med afslag og afvisninger. Ikke? Ja, det vil jeg give dig fuldstændig ret i, og jeg synes, det er interessant det her med, at som du siger, man skal have en vis erkendelse af at kunne samle sig selv op, også når man fejler, ikke? Jeg synes også, det går lidt ind i den her, jeg plejer nogle gange at sige med den her Dunning-Kruger-effekt i, at hvornår oplever man noget af et stort ocean af muligheder, altså dybden inden for en fagdisciplin. Og der kan det være svært, i hvert fald i min optik, også med hvad der udgør en god sælger at se ind i, at det her er en sælger, der egentlig forstår oceanet og dybden af salg, eller er det en, der allerede synes, at man er fantastisk dygtig til disciplinen salg. Og der er i hvert fald min oplevelse, har man noget ydmyghed og noget respekt for, hvor omfangsrig salg er. Så er man bedre til at være nysgerrig, som du siger, og absorbere mere viden. Ja. Altså når man hænder i det her med, at det eneste, jeg ved, det er, at jeg ikke ved noget. Ja. Jeg ved ikke, om du også har oplevet. Jo, og det er jo altid to ikke svært. Altså folk, der ligesom leger verdensmestre, når de har været i gang med noget 1 eller 2 år, det er jo altså, det bliver du også bekymret for, jeg tænker, men det er selvfølgelig også klart, at vi skal også som erfarne passe på, at vi ikke problematiserer det så meget, så vi gør dem usikre der. Så jeg synes, der er mange sandheder sådan op på midten af vejen. Ja. Jeg skal i hvert fald en gang imellem dybe mig for ikke at advare dem om alle de svære ting, der er i salg. Så jeg skal ligesom sørge for, at de ikke er for naive og løber lige ind i en væg. Ja. Men jeg skal heller ikke gøre det så besværligt for dem, så de tænker, hold da kæft, det er godt nok noget en bakke, jeg skal op over. Ikke? Der må også gerne være noget naivitet i at tænke, ja, den bakke skal jeg sgu nok komme op over. Ja. Altså, det absolut. Ja. Det giver mening. Jens, kan du dele en oplevelse, hvor nysgerrigheden eller det at kunne samle sig selv op var nøglen til succes? Jeg startede, da jeg var 21 i medicobranchen, og skulle sælge udstyr til hospitaler. Min nærmeste kollega, han var 36, så jeg var jo branchens Benjamin, den yngste, og super usikker på hele situationen, og de mange første besøg, jeg var på, var jo sådan en overlevelsesting med at komme ind og snakke med en professor eller en overlæge, og så sådan ligesom overleve og komme ud derfra igen. Og jeg tror simpelthen, den ganske simple ting, at min chef, som ikke var særlig dygtig til særlig mange ting, men han var god til at pushe mig ud i at sige, du skal snakke med dem der, du skal tænke at snakke med dem der, det er dem, der ligesom ved noget om det. Drev mig blandt andet ind på Rigshospitalet, som købte meget af det firma, jeg var i. Og det der med, at jeg ligesom kom i bassinet og svømmede, og jeg var inde og sidde og snakke med nogen, som guderne må vide, hvad de har tænkt. Ja. De der overlæger og sygeplejersker, som så på mig. Jeg lignede en 15-årig, ikke? Og jeg skulle snakke med dem om at bedøve børn og lave hjerteoperationer. Ikke? Ja.
Men i det, jeg lænede mig nok frem og var ydmyg nok i forhold til, at jeg var ikke læge, og jeg var ikke ret gammel, og jeg var ikke så jeg var meget på, at jeg bare gerne ville gøre det så godt som muligt over for dem, og hvis der var noget, jeg ikke vidste, så ville jeg så hjem og finde ud af det. Når vi snakker operationsbord, så skal man ikke sådan gætte på ting. Så skal man vide, hvad man snakker om. Ikke? Og det tror jeg også var et godt miljø at lære i, at der er ligesom ikke rigtig plads til bullshit der. Så det, jeg især kom derind nogle gange og gik op i det der kæmpe højhus og ligesom overlevede noget af det der, og havde ydmyg og ordentlighed nok til, at de accepterede mig. Ja. Det er jo grunden til, at jeg sidder her i dag. Ellers så havde jeg jo arbejdet med en back-office halløj, ikke? Ja. Det tror jeg. Ja. Hvis de havde skubbet mig fra sig derinde, så havde jeg været færdig. Ja, det er interessant, du siger det, fordi i mit perspektiv, så om man har en karriere eller ej i salg, bliver ofte afgjort af specifikke oplevelser, man har haft. Aha, eller succesoplevelser, som kan ligesom make it or break it for, om man fortsætter i salg. Og der er det jo også ens opgave, kunne jeg også forestille mig en opgave som salgscoach, som du er, og skulle få folk derhen, hvor de får de succesoplevelser, og får den her, jeg kan godt. Altså, jeg er jo meget modstander af at tage det hele i omklædningsrummet. Ja. Altså, jeg vil jo rigtig gerne have folk i bassinet. Ja. Eller ude på banen. Vi kan også snakke fodboldmetafor. Ja. Så vi kan vælge hvilken som helst sportsmetafor at sige. Det der med at sidde og tage teorien, og snakke med folk om, hvad de skal gøre, det er jo en ting. Noget andet er at gå ud og spille kampene med dem, eller gå i bassinet og svømme med dem, og de finder ud af, at der er nogle ting, de godt kan, og der er nogle ting, de skal lære og sådan noget. For mig er det meget, meget vigtigt at komme i praksis, når det handler om salg, ikke? Ja. Og så en anden ting, som så er i det der, det er jo, at nu har jeg været i gang i over 30 år, og stadigvæk oplever jeg jo modstand, og skal arbejde med den, så man skal også finde det der spændende med, at det er sjældent, at du på et tidspunkt bare kommer op og surfe et sted, hvor tingene begynder at komme af sig selv. Altså på 30 år har jeg jo nogle ting, jeg sætter mig for, jeg gerne vil arbejde med, og nogle steder, jeg gerne vil ind. Og et af verdens største revisionsfirmaer, som jeg begyndte at lave noget for i år, det har taget mig 4 år at komme ind til dem. Og mange telefonsamtaler og mails og forsøg, der ikke blev svaret og alt muligt andet. Så selvom man sidder og er senior, så er der ikke bare en badebillet eller en fribillet, du er stadigvæk på, ikke? Og det skal man have det godt med og finde det udfordrende i. Ja, fordi man kan i hvert fald tale for mig selv. Jeg kan i hvert fald stadigvæk godt få momenter af den usikkerhed. Altså, når man sidder også og skal gøre noget, når det ikke lige lykkes, og man ikke ser det ske. Hvor det ikke kun er, da man var for mit vedkommende helt ung, at den usikkerhed kunne komme. Den kan også komme i momenter, hvor man føler ting, at de ikke lykkes, som de skal. Okay. Ja. Altså, min største udfordring har altid været at tage en telefon og ringe til nogen, især nogle bestemte grupper, hvor jeg synes, der var meget på spil. Ja. Der var det meget nemmere at fare i mailen, ikke? Yes. Så jeg har virkelig mine egne dialoger med mig selv. Jeg har mine metoder for, hvordan jeg arbejder med det, hvordan jeg sætter mig op, og hvordan jeg får det gjort. Ja. Dem skal jeg stadigvæk bruge. Ja. Det er jo en viden, jeg har haft i hvert fald i 20 år, tror jeg, om mig selv. Men jeg kan ikke køre på autopiloten. Altså, jeg ved, at mine følelser styrer mig over i at skrive en mail, hvis jeg ikke har en måde at arbejde med de følelser. Regulere på. Ja, giver mening. Joachim, du har været leder i salg i mange år. Hvad står klart for dig som årsagen til at performe i salg? Jamen, det er jo et godt spørgsmål. Altså, generelt set, så mener jeg, at der er sådan 3 grundlæggende ting i salg, man skal have styr på. Det ene, det er, at du skal skabe tillid. Det andet, det er, at man skal minimere risiko. Og det tredje, det er, at man skal skabe en eller anden positiv form for forandring. Der er jo også lidt en kliché med, at hvis man skal have rigtig dygtige salgsteam, man skal performe godt, jamen, så kan du sige, at, jeg ved ikke, om du har hørt den, Jens, men at knap så gode sælgere, de sælger features. Gode sælgere, de sælger resultater, og de bedste sælgere, de sælger følelser. Og der er jo stor forskel på, at hvis man skulle kommunikere noget som, altså med features, at den her integration sparer dig 40% tid, eller at man siger på resultater, du sparer 40% tid, der frigør, at du kan lave 15% bedre resultater, eller at man siger på følelser, forestil dig mulighederne med al den tid, du sparer.
det er jo 3 forskellige måder at kommunikere på. Og der er det i hvert fald sådan, så at generelt set købere, de vælger en sælger, eller vælger at købe noget af nogen, baseret umiddelbart på følelser indledningsvis. Altså så frygt og tryghed og tillid og ønsker. Og så efterrationaliserer man med fakta, hvor man siger, at det skal selvfølgelig have en return of investment, der skal være en business case i det, tingene skal hænge sammen. Ikke? Og i og med, at det er sådan, så kan jeg også se de bedste salgsteam. De formår at tale ind til følelser hos andre mennesker. Og hvordan formår de at tale ind hos andre mennesker? Jamen det gør de ved, at de er autentiske. Altså de er sig selv. Og de er i øjenhøjde med andre mennesker. Og så er de jo typisk også meget udviklingsorienteret, disciplineret, og sætter høje forventninger til sine omgivelser. Det er typisk det, som jeg ser. Ja, og hvis jeg må understøtte det, så tænker jeg også, at de forstår også at komme ind og snakke med de rigtige personer, og som oftest flere personer, fordi det, der kan være udfordringen med at være sig selv autentisk og god til at tale følelser, er, at du sidder og snakker med den forkerte. Ja, absolut. I en organisation. Så også hele den der evne med at komme ind og snakke med flere, og komme ind og snakke med andre osv., sådan så de får den følelse med. Fordi det, der desværre sker en del steder, det er, at man får snakket med en kontaktperson, som man har en god relation til. Man får solgt den, både logisk og følelsesmæssigt får man solgt til dem. Men derfra så foregår kommunikationen fra den person bagud i organisationen, ofte per mail eller et eller andet. Og det vil så sige, der er sælgerne ikke i spil længere. Så det er også en stor disciplin i dag, som jeg oplever at stå sådan gode salgsteams, de kan. Det er, at de kan komme i kontakt med mere end en beslutningstager derude, fordi de ved godt, at hvis de skal oversnakke følelser, som er virkelig godt, så skal de påvirke mange. Ja. Absolut. Joachim, når du onboarder nye sælgere, hvordan skaber du så en kultur, hvor man tør fejle, uden at sænke ambitionsniveauet? Ja, altså faktisk så vi har jo haft en salgscoach og ledelsesudviklingscoach, der hedder Søren Holmgren, som jeg har brugt mange gange herinde i Radiant hos mig med ledere, og også brugt ham i Deloitte. Og vi har faktisk haft et tidspunkt, hvor at vi ikke havde et miljø, der muliggør, at man kunne fejle tilstrækkeligt. Og helt basalt, så handlede det egentlig om, at jeg var lidt chokeret, da jeg fik det at vide, Joachim, jeres miljø er for positivt. Og jeg tænker, hvordan kan det være negativt? Men det var det i den forstand, at vi havde et miljø, der var meget baseret på, at man talte om gode resultater, man talte om tingene gik godt, man gav hinanden high fives, og man støttede hinanden op, sådan så at rammerne og miljøet for at italesætte, når noget var skidt, negativt, dårligt, utrygt, jamen det var der ikke, selvom fornemmelsen var, at det var der. Det var det, vi fik at vide, og så arbejdede vi så en hel del med sådan psykologisk tryghed, hvor at man kunne få et miljø, hvor at du kunne også kommunikere dine bekymringer. Og nej er ved at italesætte meget omkring feedback på hvad man skal gøre bedre, og hvad der ikke gik så godt, og gøre det til en normal ting i hverdagen. Så, men ellers så synes jeg, det går meget bedre nu. Jeg plejer at sige til nye kollegaer, vi får herinde i Radiant, der starter, for at de kan fejle, det er, at jeg siger til dem, det første halve år, der forventer jeg 3 ting af dig, som kan muliggøre, at du fejler. For det første, så at du skal gøre dig umage, og at du skal investere i dine kunder og dine kollegaer, og så skal du være nysgerrig. De 3 ting er du helt i kontrol over. Og det vil muliggøre, at du tør at gå ud og fejle, så længe du er ærlig og ordentlig. Det er det, jeg beder om. Sådan så jeg holder lidt igen med de her forventninger til resultater og performance, og alligevel så kan man så bedre blomstre sådan. Ja. Så det plejer jeg i hvert fald at arbejde her i. Og det synes jeg egentlig fungerer rigtig, rigtig godt. Og jeg havde et eksempel med en medarbejder, som startede sidste år med til at bygge vores tyske marked op. Meget hård opgave, og det skulle gøres fra scratch af. Og der var lidt udfordringer i, jamen, kan man nå det potentiale, som jeg ellers synes, hun havde. Og der sagde jeg til hende, nu skal du høre her, du har carte blanche til at fejle et helt år. Så er du løs. Jeg forventer, at du skal bare fejle et helt år,
fejl. Og hvad gjorde det? Jamen, det gjorde, at hun simpelthen gik ind i at sige, ved du hvad, nu er der rum, der er frihed til, at jeg kan folde mig ud. Fordi hvis jeg skal folde mig ud, hvis jeg skal komme ud af min comfort zone, jamen så fejler jeg jo. Og nu er der rum og plads til det. Og det synes jeg er et godt eksempel på det. Uden at vi skal have en helt lang snak om generationsledelse, fordi så skal vi have 3 podcasts, men så tænker jeg også, at jeg er måske den sidste sådan aldersgruppe, der var med i den der meget militaristiske ledelsesstil, hvor der var lidt kæftrit retning, og ikke svare chefen igen, og man skulle være klar til at blive skubbet, hvis man ikke nåede nogle resultater. Til at jeg er jo med til at lede nogen nu, som modreaktion på det næsten er havnet i den modsatte grøft, og har sådan meget den der high five rose-kultur, ikke? Og der tror jeg, at pendulet ligesom får for langt i den retning der, fordi problemet derovre er jo lige netop, at der er ikke så meget læring i, at vi lægger ros, sukker med sukker herinde på. Så igen det der med at finde midten af de to ting, fordi jeg vil nødt med at svinge tilbage til det, jeg oplevede i den militante kultur, det fungerer heller ikke. Nej. Men det er enormt, ja, god feedback til jer, og en rigtig svær en at ramme noget, hvor folk både bliver anerkendt og ros og får noget frihed, men samtidig også får nogle rammer og noget styring, som gør, at de tør fejle, ikke? Jo, absolut. Det, ja. Altså, jeg kommer selv fra et miljø inde i Deloitte, for eksempel, hvor at der var ikke noget, der hed, man ikke kunne nå sine ting. Det var ikke en mulighed. Nu måtte du bare finde en løsning. No matter what. Ja. Og det skaber jo heller ikke ligefrem psykologisk tryk. Nej. Så det er jo netop en meget, meget delikat og hårfin balance. Men det her med at fejle, det er jo også lidt dybere end det. Det handler jo om, at min erfaring er i hvert fald, at hvis ikke du kommer ud på rigtig, rigtig dybt vand, og virkelig oplever noget, som er svært, altså en stor udfordring i din karriere, så kan du ofte ikke formå at realisere dit fulde potentiale i samme grad, eller lige så hurtigt. Så hvis du skal accelerere talent, hvis du skal accelerere potentiale, så kræver det, at du bliver stillet for nogle store udfordringer, hvor at du så erkender og accepterer vedkommende af den udfordring, og tager ansvaret på sine skuldre, og kommer videre, og lærer af det, og bliver bedre, eller hvordan er vedkommende stillet. Det er spændende. Og Jens, du taler ofte om simpelt sprog og undgå overinformation. Hvorfor er det vigtigt? Jeg hjalp en startup i København på IT siden i 6-7 år, og det fede ved det var, jeg tror de var 3 eller 4, da vi startede, og var 120, da de ligesom solgte og exitede. Og de var jo ligesom mit kuld, og de solgte på den måde, jeg havde oplært dem, så det var jeg jo selvfølgelig meget, meget stolt af. Det var, og en af de største anerkendelser, jeg har fået, det var, da en af de der founders, han kom ind, og så sagde han til mig, der har lige været et møde med et eksternt marketingsbureau, vi har snakket med. Du skulle simpelthen have været med, Jens. De snakkede sig bare ud af den ordre der. Altså, det han oplevede, det var, at de havde forberedt et pitch, og så gik de ind, og så skød de med det, de havde forberedt sig på. De havde lavet en ret god analyse på avisen, og så kørte de bare lidt skævt. Så det, de kommunikerede, inden for en 5 minutter tid, så har de tabt de der 2 founders, der sad og var potentielle kunder. Men det holdt dem jo så ikke tilbage til at køre i 25 minutter yderligere i den forkerte retning. Og derfor snakker jeg om, at man kan tale sig ud af en ordre. Der skal selvfølgelig altid nuancer ind i det, så der er jo nogle gange, hvis du er mødebooker, så har du nanosekunder i en telefon til at få et budskab igennem, der er spændende nok til, at der er nogen, der siger ja tak til et møde. Og lige der kan det godt være, at man ikke får lov til at stille 10 spørgsmål i en telefon. Så der kan være pitch-situationer i salget, hvor det er det rigtige at snakke. Absolut. Den time kende. Men hvis man arbejder med det, jeg arbejder mest med, som er tillidsbaseret rådgivning med nogle salgsprocesser, der tager 1,5 til 2 års varighed, så spørger du dig til en ordre, du snakker dig ikke til en ordre. Jens, hvis du skulle koge salgspsykologiens ABC ned til et råd, alle sælgere kunne bruge i deres arbejde, hvad skulle det så være? Det er at kende forskel på, hvornår vi gætter på noget,
der er svært eller ikke kan lade sig gøre, og hvornår vi ved det. Ja. Altså det at kunne kende forskel på det. Det eneste, jeg har lavet den her karriere, eller det eneste, jeg har opfundet, det er et ord, der hedder fantasifrygt. Fordi vi længe lå og søgte efter, hvad skal vi bruge. Og ordet fantasifrygt handler om, at det er meget naturligt for hjernen at se udfordringer eller barrierer, inden vi gør noget. Så det kan ikke lade sig gøre at få fat i nogen om fredag eftermiddag, eller du kan ikke bruge møder med folk i juli måned, eller vi kan lige så godt lade være med at ringe til den branche, det har vi gjort for et år siden, og der fik vi ikke noget igennem, så vi kan lige så godt lade dem være. Der vil mit spørgsmål altid være, når jeg kommer ind i en situation, det er, på hvilken analyse ved vi, at de ikke tager telefonen om fredagen, eller du ikke kan snakke med dem i juli, eller at den branche er ikke noget for os? Er det fordi, vi har gjort det for nylig, og det er fejlet, apropos 5-10 gange? Eller er det fordi, vi gætter på det, baseret på en eller anden generalisering? Og der er rigtig, rigtig mange, der stopper sig selv i at lave salgsaktiviteter, fordi de har lavet nogle egne opfundne regler for, hvad der ikke kan lade sig gøre. Og det der med ligesom i et salgsteam, det er der, jeg godt kan lide, at der er gode kollegaer, man ligesom siger, vi har en snak om, hvordan skal vi gribe det andet, Jørg? Og så siger jeg til dig, ved du hvad, dem der tror jeg ikke, vi skal gå efter, fordi jeg kan huske, Morten havde et møde med sådan en, og de har ingen beslutningskraft, eller de har ingen penge. Ja. Hvis du så er en god kollega, så siger du så til mig, så er det analyse nok til, at vi ved, det er rigtigt. Ja. Ja. Og det er meget banalt, men der er rigtig meget, der dør på det alter der. Fordi at man har hørt en historie, eller tænker noget. Ja. Så pas på med de der regler. Ja. Måske mere sådan et growth mindset, så et open mindset i, at læring, udvikling kan rykke sig. Man kan godt få noget positivt ud af det, også selvom man nødvendigvis historisk har fået nogle andre resultater, eller opfattet resultater. Ja, jeg møder især sådan, jeg arbejder med mange konsulenter eksempelvis, som siger, altså med de resultater, hvor Modus har, nu er det lige fyret, du kan godt glemme at sælge noget derude. Ja. Hvor jeg tænker, det var en spændende regel. Ja. Hvordan lavede du det lighedstegn? Ikke? Ja. For jeg vil ved med, at der er masser af konsulenter, der sælger noget i Novo Nordisk, også efter et aktiefald, og efter der. Men den ligger bare så nær, at man lige laver en regel, der hedder, så skal vi ikke det, eller den branche ikke. Så det der med at blive ved med at tænke, lad os lige holde os åben. Lad os lige prøve at teste af, inden vi afskriver det. Og det er klart, at man er jo snot dum, hvis man bliver ved med at gøre noget, der ikke har virket 5 gange. Så skal man holde op. Så det er jo feedback. Altså, men hvis man sidder og ikke har prøvet, og så bilder sig selv ind, at man ved det, så synes jeg jo, så er det gætteri. Ja. Og det er meget ops på at hjælpe folk med at lade være med at gætte for meget. Ja. Vi er nødt til at undersøge det. Ja, vi tager faktisk inden vi gik på her omkring det her med, at det er så menneskeligt at gå ind og finde årsager, der retfærdiggør, hvorfor man ikke kan noget. Hvorfor man ikke kan ændre det. Hvorfor man ikke kan lave den opringning. Hvorfor man ikke kan lave den salgsaktivitet. Er det menneskeligt? Vi skal have forklaringer på det. Og så skal vi lave årsagssammenhæng, for at vi kan leve med os selv i det. Ja. Det gør vi i alle mulige andre sammenhæng i livet, så det er ikke kun noget med salg at gøre. Præcis. Nej, jeg kan ikke svømme. Eller jeg er blevet for gammel til det. Ja. Altså, vi laver regler, og det søde ved de regler er, at det er jo egentlig bare for at beskytte os selv. Det er jo egentlig for at undgå en ubehagelig social situation, eller et eller andet. Men det er jo der, vi lige skal hjælpe os selv, og hjælpe hinanden lidt med at sige, er det en sandhed, du bruger til at beskytte dig selv? Eller er det faktisk et gætteri, du er ude i, som gør, at du ikke får gjort noget, der kunne give dig succes? Ja. Jeg tror også, jeg vil gribe sådan spørgsmålet generelt, og så også komme med en opfordring til lytterne. Og det vil være det her med at sige, noget man kan bruge generelt, det er at huske nu på, at de mennesker, du kommunikerer med, og det er mennesker, der køber andre mennesker, er med på, der jeg gætter nu også laver forskellige indkøb og så videre, men generelt set mennesker, der køber mennesker i relationelt salg. Og der er det sådan så, at der vil man gerne se en sælger, dem man køber af, i øjenhøjde. Man vil gerne tales til helt normalt. Man vil gerne have en menneskelig dialog. Men man vil ikke have en, der er i performance mode. Så det her med at være sig selv i øjenhøjde, vær nu bare autentisk. Vær lidt mere casual. Vær dig selv i situationen.
Det er i hvert fald noget, der fungerer. Der kommer til at ske det, der er allerede i gang, at indkøb af kopipapir og ting og sager, som en robot kan klare, det forsvinder jo langsomt. Så min forudsigelse er, at mere og mere salg bliver noget, der kræver noget rådgivning og noget viden, og derfor også noget menneskelighed og noget tillid. Fordi de der transaktionelle salg, de går online alle sammen. Ikke? Yes. Så det kan godt være, at der i fremtiden skal være lidt færre sælgere, men det de så skal kunne, det er det, du lige har nævnt. Absolut.